Nu skal du til at sy for i din Easy Square purse. Inden du gør det, så skal du lige have købt noget stof til det. Eller jeg har for eksempel bare klippet i et gammelt net, som der var et hul i, for lige at reuse lidt. Måden du gør det på, det er simpelthen bare, at foret, det lægger du. Og så tager du Easy Square purse og ser, om det cirka passer i målene. Der skal klippes 2 stykker stof, og der skal være cirka 1 centimeter eller 2 på hver side. Dem klipper du 2 af. Så skal du først montere din lynlås i det her stof, inden du monterer det hele i din square purse. Og afhængig af hvilken størrelse lynlås du har købt, så kan det godt være, at du er nødt til at klippe den lidt til. I det tilfælde, hvor du skal klippe den til, så kan du lægge den her og se cirka, om den passer til. Heller at den er lidt for lang og lidt for kort. Hvis den er alt for lang, så er du nødt til at klippe den til. Og i det tilfælde, så er du nødt til at lave en lynlåsstopper. Altså en stopper, der simpelthen stopper lynlåsen fra at køre helt ud. Og den måde, du kan gøre det på, det er faktisk bare at tage noget tråd, som cirka passer i farven. Tag en nål, og så syr du faktisk bare over og under, altså sådan laver en, med bagstængen ligesom laver en lynlåsstopper, der ligesom kører over her. Og det gør du bare rigtig mange gange, fordi vi skulle nødig have, at den lige pludselig går op, mens du har taget tasken i brug. Og det er bare vigtigt at sige, at den del er ret vigtig. Så det brug lidt tid på at sidde og sy. Det er lidt irriterende, men så er du i hvert fald sikker på, at den ikke går op. Og når den passer til, jamen så skal vi faktisk ikke bruge pursen mere lige nu. Så skal vi bare have de her 2 stykker stof. Sådan her. Dem folder vi lige en gang. Cirka 1 centimeter. Sådan her. Og de ligger simpelthen bare lidt over for hinanden. Hvis de vil arbejde med mig. Sådan her. Og så tager du din lynlås, og den skal pege op imod dig. Og ligger cirka i midten her. Og det du så skal, det er, at du skal sætte nåle i. Og du skal sætte nåle i hele vejen langs her, og langs den anden side, for så at kunne vende den om, og så kan du sy lynlåsen i. Så du starter simpelthen bare med at sætte en række nåle langs her. Ligesom her. Sådan her. Og det gør du hele vejen hen, så vi er sikre på, at vi ligesom holder lynlåsen på plads. Og der er det bare vigtigt, at foret ligesom ikke går ind over lynlåsen, at der stadig er lidt mellemrum her. Og det gør du bare hele vejen hen på begge sider. Nu har jeg fået sat nåle i mit for hele vejen rundt, så det sidder godt fast. Og jeg er nu klar til at skulle sy foret hele vejen rundt. Så nu skal du altså bruge nål og noget sytråd. Jeg har bare valgt sådan noget hvidt noget, der passer med lynlåsen. Og så skal du faktisk bare med bagstæng sy foret fast. Og bagstæng, det betyder egentlig bare, at du går op og ned hele vejen hen. Så jeg starter hernede og får fat hernede. Og husker lige at få fat i foret også. Og så er det altså en god idé at sy med dobbelttråd. Det holder lidt bedre. Jeg går nedfra, så går jeg ned igen her forfra. Og trækker igennem. Så vender jeg om. Går et lille stykke hen. Går op igen. Trækker op. Og sådan fortsætter du faktisk bare hele vejen hen, både på den ene og på den anden side.
Nu er jeg ved at være ved vejs ende med at sy lynlåsen fast, som man kan se her. Men inden at jeg lige går videre til næste skridt, så vil jeg bare lige vise jer, at det er en god idé ligesom at få monteret lynlåsen eller snoren ordentligt. Så det er en god idé lige at, ligesom når man hæfter ender i strikketøjet, så lige sådan hæft lidt med snoren, så I er sikker på, at den ikke går op. Og det kan man jo bare gøre ved at køre nogle gange rundt i de tråde, man allerede har syet. Så bare for en god ordens skyld, så bare lige vær sikker på, at det sidder rigtigt. Og så kan man slutte af med at binde en knude. Simpelthen bare klippe snoren af. Og så bare bind en knude. Så kan man faktisk bare klippe den af. Sådan. Så kan du gå videre til næste skridt. Nu til næste skridt, der skal vi have syet vores for sammen, altså de her 2 lag. Og måden på, hvorpå man gør det, det er faktisk fuldstændig samme som med lynlåsen. Vi skal have sat de her sammen med nåle. Så jeg har lige sat nogle nåle herud, og jeg sætter nogle nåle her og nåle her. Og cirka 1 centimeter fra stoffet, du kan altid klippe det af, når det er. Og så skal det jo være ud fra lynlåsen. Så simpelthen bare sætte nåle hele vejen rundt, og så skal vi sy hele vejen rundt, ligesom vi gjorde ved lynlåsen. Nu har jeg fået syet rundt her i kanten, så det passer med der, hvor lynlåsen sidder. Jeg har løbende taget mine nåle ud, og nu kan du faktisk klippe her rundt i siderne, så den kommer til at passe. Du må gerne lade lidt være, det er en rigtig god idé at gøre det. Så skal du egentlig bare i gang med næste skridt, som er at sy bunden af det her stof fast til din Easy Square purse. Nu har jeg fået klippet mit for til og skal til at sy bunden af mit for til min Easy Square purse. Og det jeg gør, det er simpelthen bare, at jeg lægger den her så langt op med lynlåsen som muligt. Og så syr jeg faktisk bare med løse sting hernede i bunden. Bare sådan, så den sidder nogenlunde fast. Så tager jeg en uldnål og sytråd. Starter hernede fra. Jeg glemte at sige, at du skal vende din purse på vrangen. Sådan her. Så kan du også se din syning fra din, din madrassting. Så lægger du den med vrangen her, og vrangen af foret heroppe. Ja. Og så syr du bare med løse sting fast til bunden. Sådan her. Og det er de her bagsting, som man kalder dem. Det fortsætter du egentlig bare med, til du har syet den sådan nogenlunde fast. Husk, det skal være løse sting. Så kommer den til at stå fast. Herude i siden, så slutter jeg lige af med at lige sy lidt ind i garnet her. Det kan ikke ses, fordi det er på vrangsiden. Og for at være sikker på, at den sidder ordentligt fast, så binder jeg bare lige en lille knude her. Og så klipper jeg det af. Sådan.
Og det du skal gøre nu, det er, at du simpelthen skal vende den rigtige vej igen. Altså om på retsiden. Det gør du sådan her, og du tager foret med. Og får stukket foret rigtig godt ud, hvor det skal sidde. På begge sider. Sådan der. Så kan du strække lidt i den, så det kommer til at passe. Og nu skal du simpelthen til at sy din lynlås fast. Det er næste skridt. Nu skal du sy din lynlås fast, og den måde du gør det på, det er ved, at du lige lyner den op, din square purse, og så tager du en nål og en sytråd. Endnu en gang, det er en god idé at bruge en rigtig nål, i stedet for en nål. Så skal du simpelthen bare i gang med at montere. Og det du egentlig gør, det er, at du bare starter hernede i bunden, helt ned i enden, og så går du op under den her kant. Så bliver det nemlig usynligt. Vi starter faktisk lige fra den anden side, så det ikke bliver så tydeligt. Så vil vi gerne have, at lynlåsen kommer til at ligge sådan her rigtig pænt og fint, så de her tidligere monteringer ikke bliver så tydelige. Så det vi gør, det er, at vi gør det så tæt på lynlåsen som muligt. Og så er det egentlig bare de her bagsting, som du kender. Og så er det en god idé lige her omkring lynlåsens afslutning og omkring lynlåsens start, at lige sy ekstra godt til, sådan så den ikke går op. Men ved at gøre det på den her måde, så kommer lynlåsen til at ligge rigtig fint hele vejen her. Så man ikke kan se din tidligere, da du monterede lynlåsen fast til foret. Så du syr simpelthen bare frem og tilbage her. Så er det en god idé, som jeg lige nævnte, at afslutte med at sy lidt ekstra her omkring enden omkring lynlåsen. Fordi man river jo tit en taske op, og så bliver den altså bare lidt mere slidt i de ender. Så der anbefaler vi altså, at I lige bruger lidt ekstra tid på at sy. Men nu kommer den til at ligge rigtig fint her i kanten. Så kommer der jo til at være nogle sting herinde i foret. Men det lægger man heldigvis ikke så meget mærke til.